I anden del af afleveringen, hvor vi skal lave en video, der har valgt at bruge modellen distributionskæde, som består af en råvareproducent, en produktionsvirksomhed, en engrosvirksomhed, en detailvirksomhed og forbrugerne. Eksempel på modellens anvendelse. En distributionskæde er produktets vej til forbrugeren. Vejen fra produktet til forbrugeren kan være kort eller lang. En kort distributionskæde kan fx være, hvis man køber en CD online direkte fra producenten af CD'en. Her er der ingen mellemled i distributionen, fordi at produktet sælges direkte til kunden på konsumentmarkedet. Det mest almindelige er dog, at der er en distributionskæde, der består af flere led, hvor de fleste af leddene er på business-to-business markedet. Dette ville f.eks. gælde for tomater. Tomaterne produceres af en landmand, men landmanden sælger ikke selv sine tomater til den endelige forbruger på konsumentmarkedet. I stedet bliver de solgt til en grossist, der sælger dem videre til en købmand, der så sælger dem til forbrugeren. Hvis tomaterne var produceret i udlandet, f.eks. Spanien, så ville de måske først blive solgt til en grossist i Spanien, der vil sælge dem til en importør i Danmark, og importøren i Danmark vil så sælge dem videre til grossisten i Danmark. Så jo flere led, der kommer i en distributionskæde, des længere er der mellem producent og forbruger, og jo flere led, der kommer i en distributionskæde, jo mere vil prisen stige på varen. Og det vil den, fordi at hver led i kæden selv skal tjene penge på produktet. Så det vil sige, at hvis der er mange led, så vil prisen også blive højere, end hvis der var få led. Det er blandt andet derfor, men ikke kun derfor, at varer, der købes over internettet, er billigere, fordi man har mulighed for at spare nogle af distributionsledene væk. Så skulle jeg så anvende den her model på Steinway & Sons. Og Steinway & Sons, det er en amerikansk og tysk flygel- og klaverproducent. De hører derfor ind under produktionsvirksomhed i distributionskæden. Jeg vil formode, at Steinway & Sons, de har en råvareproducent. Og det vil jeg, fordi at jeg ud fra min vurdering af filmen, så får man at vide, at Steinway han får eller importerer mahogni fra Cuba. Han bruger også grantræ, og det vil jeg formode, at det vil komme fra hans eget land, Tyskland, eller lande, der ligger nær omkring. Så er der produktionsvirksomhed, som er Steinway & Sons selv. Og jeg vil sige, at Steinway & Sons, de er ikke tilknyttet en engrosvirksomhed eller en detailvirksomhed, fordi at de sælger direkte til forbrugeren selv. Så de har en råvareproducent, de er selv produktionsvirksomheden og sælger direkte til forbrugeren. Det var så det, jeg havde.